Og så skal vi alle selvfølgelig gøre det på samme tid. Ja, det kan vi ikke. Det kan vi da godt, hvis vi tæller ned, ligesom hvad hedder det? Raid pull timer. Ja, det kan man ikke. Man kan aldrig gøre det 100% af det sammen. Næsten. Nej. Man kan prøve. Nej. Det er at være så negativ. Skulle vi ikke bare tage et billede, så man kan komme af her og grimme dyr igen? Jeg føler mig lidt skæv. Han prøver lige at kigge min heste, den læner sådan lidt op af Sara. Gå væk, Sara. Ej, lad være, så valgte han. Det er slet ikke weird. Altså går. Skal vi gå på samme tid? Skal vi have pull timer? Ja, jeg kører lige en pull timer, så går vi samtidig. Kom Du tilbage, skal siger trykke Sara. skråstreg, så går Jamen, det. jeg skulle lige se, om det virkede. Længere tilbage. Ja, okay. Yeah. Vi raider ham derude for byen. Vi raider ham. Kan jeg mest lige se til, hvis jeg tager for lange skridt? Jeg synes faktisk, at jeg begynder at sakke bagud. Lille Det var lort. mig. Og så forsvandt vi. Goodbye. Jeg går ud for at bare stadig kigge, ikke? Vi var stadig går. Arena boosting. Nasser og folk. Altså, du behøver ikke engang at sætte dig ned. Du Altså, skal bare skrive til Frambri, han giver gratis guld. Se, jeg har kosten til at gå ren efter os her. Er det ikke fint? Fantastisk. Lige læg mærke til navnet på den. Jeg synes, jeg skal også på siden nu. Der er jo ikke forskel, Også dig, Krimix. Nå jo. Det. Hun har garanteret gemt en masse clips fra Siege of Fucking og alt sådan noget også. Som vi Whisper slet list ikke har is fået noget at empty. vide om. It's going. Okay, væk for satan da. Jeg vil filme se op. Denise, Ja. I rerolled a Warforged. And I rerolled a Trinket. I skal lige flytte jer. Der bagfra. Haha, kan jeg komme først? Nej, jeg kommer før. Så du kom både først, og du var også størst, altså. Ja, det gør bare sådan der. Okay. Flex. Danse. Make a rude. Det lignede virkelig. Og det kunne være skægt. Så lige her til Så sidst. det er pisse, der kan ikke komme tæt nok på. Nej, jeg tror egentlig, vi alle har været igennem. tag ballonen. Jeg kan godt lide min centerkitten, der bare bliver siddende.
Den er fandme så doven debat. Den Nej, tænker der sådan, gider jeg ikke at hoppe op. Nul og niks. den tænker sådan, jeg vil ikke flytte mig. The spotlight Den kan godt lide at være i is on. rampelyset. Det er også derfor, jeg valgte at gå sidst. Fordi den flytter sig ikke igen. Jamen, det er fint. Jeg kunne da godt have Ikke før jeg haft en godt- hest. Ja. Men så lav din igen. Nej, den er for stor. Den er højere end mig. Jesus. Det er fordi, den sidder ned jo. Jeg tror selv der den er større. Selv den er. K-Mix. Men med min, der kan du bare Det lige der, cut. det er jo med på film. Med min, der kan du lige cut fra, at jeg skal sætte pet på plads og sådan nogle ting. Men jeg kan godt lide, at selvom du hiver i mig, så danser den stadig. Yep. Blå røden. Nej, jeg skal bruge en rød svamp. Det er den høje svamp. Du er blevet en smøls. Jamen, jeg kunne nemlig sidde under svampen. Det er en paraply. Yes, det er pisse mere ved. Hvor fanden? Det er rigtig godt det der. Det er endnu bedre. Har bare et spørgsmål. Hvordan har du tænkt dig at komme herop igen? Sådan her. Bliver racet. Ej.